Book 2 29 På restaurant 1 Er bordet ledigt? Må jeg bede om menukortet? Hvad kan du anbefale? Jeg vil gerne have en øl. Jeg vil gerne have en danskvand. Jeg vil gerne have en appelsinjuice. Jeg vil gerne have kaffe. Jeg vil gerne have kaffe med mælk. Med sukker, tak. Jeg vil gerne have te. Jeg vil gerne have te med citron. Jeg vil gerne have te med mælk. Har I cigaretter? Har I et askebæger? Har du ild? Jeg mangler en gaffel. Jeg mangler en kniv.